Rens returfilter på LVZ varmepumper. Start med at demontere den nederste metalskjold eller afdækning ind til kompressorrummet. Så prøver vi lige at gå tættere på en gang. Så sidder der hernede. Den der sekskant, der sidder deroppe, den skal vi lige have skruet fri. Og den blå hane, den skal vi lige have lukket for. Så vi starter lige med at lukke for hanen her. Sådan der, så står den lodret. En papegøjetang ind. Og vi tager den på den her side af. Sådan der. Og så lige ind og pille toppen af. Normalt så sidder der en låsering derinde. Jeg har lige pillet den ud. Et godt værktøj at gøre det med. Jeg har sådan en lille spids ting her. Et søm kan også gøre det, men den sidder der nede i sådan her. Og så gør man lige sådan der, og så trækker man så den der op. Man behøver ikke at montere den igen. Op med filteret, stik en finger i det. Det er sådan en lille fingerbøl, der kommer op her. Jeg har renset det her, som I nok kan se. Så vi gør igen, det er bare at sætte det ned på plads igen. Og låseringen, den glemmer vi. Og på med toppen her igen. Sådan der. Og åbner for vandet igen. Rensning af filter på LVZ 303.